Det, der er vigtigt, når du laver maveøvelser, det er, at du skal passe på, at du ikke overbelaster din lænd. Så hvis du prøver at lægge din hånd på den her hånd ind og mærker dit lændesvej, så vil du kunne mærke, hvor meget svej der er. Og bøjer i dine ben og sætter fødderne i underlaget, så vil du kunne mærke, at rygsøjlen ryger ned i din hånd. Og det er sådan en måde, du kan sørge for, at din rygsøjle er en stabil position. Så det er en god idé, at du starter med nogle øvelser, hvor du har bøjet ben. Så det får aflast din lænd. Så hvis vi skal starte med en øvelse her, så er der nogle ting, du hele tiden skal huske på, og som du skal huske i alle øvelser. Det er dels den her, hvor du skal få fornemmelsen af, at du trækker navlen ind mod rygsøjlen, så den bare suge navlen ind. Det er den ene ting, du skal huske. Og så skal du også prøve, at de skulderblade, som du ligger på, dem skal du presse nedad, som om du skulle putte dem ned i baglommen. Så du lige får dem ned der. En sidste ting, en tredje ting, du skal huske, det er din bækkenbund. Og bækkenbund, det er den muskelgruppe, der ligger her allernederst i kroppen. Og det er den, der sørger for, at den lukker alt for neden. Og for at fange de muskler, og være sikker på, at du får fat i dem alle sammen, skal du få fornemmelsen af, at du skal holde på en brud. Så det er måden, du er helt sikker på, at du fanger den, og den de fleste kender, ikke? Så det er de tre ting, du skal huske.